Så er vi på dag nummer 2. I nat har vi faktisk sovet ganske fint. Jeg har i hvert fald. Har du sovet godt, Magnus? Ja, Magnus han har ondt i øjnene i dag. Jeg tror ikke, det er så nemt at sidde så mange timer foran en computer, som vi har gjort. Vi skal til at have morgenmad for den her store, fine morgenbuffet. Og så må vi lige se, hvad vi starter dagen med. Så det skal nok blive en god dag. Og vi ses. Hej hej. Hej, så klokken faktisk allerede 20 minutter i 12. Tiden flyver bare afsted her på LAN-festen 2016. Og vi sidder og slapper af. Vi har sovet super godt, Jules. Og det er rigtig fedt. Konkurrencerne kører på livet løs. Og Magnus han... Jeg lige blev det af Gary, og jeg var nummer 5. Jeg var nummer 5. Og det er rigtigt. Jeg så det selv. Og jeg har lige smidt en video op til, hvordan man nemt samler olie ind i ark. Og genbrugsmateriale, så det var forholdsvis nemt lige at lave. Så det er fedt. Der er godt gang i den. De fleste folk er ved at være vågnet op igen. Men vi ses nok senere. Så er jeg tilbage igen. Klokken er over frokosttid, tror jeg, den er ved at være 2. Og vi er stadigvæk friske herinde. Vi kigger lige en gang. Der er nogen, der skal have popcorn til frokost. Ikke så skide sundt. Lad os se, hvad der sker inde i YouTube-området. De sidder der lige så søde og gang. Skal vi se, om vi kan komme væk fra modlyset. Hvad har vi der? Er det en mandig elg? Victor! Nej. Det kunne godt være en mandig elg. Det er i hvert fald en mandig farve, han er på. Så der er godt gang i den. Kan vi lige se, om Magluf stadigvæk er i live, og han stener. Vi er trætte. Der bliver ikke spillet så meget lige der. Der bliver der også bare kigget. Det kan også blive for meget spil. Man kan også bare sidde og chille, ikke Magnus? Hvad? Spiller du? Eller kigger du bare? Han kigger bare. Jeg er færdig. Det var alt for mig i denne omgang. Vi ses senere. Så var det jo faktisk også. Så er klokken 5, og vi spiller stadigvæk på livet løs. Jeg er i gang med lidt ark. Jeg mangler nogle spinosaurer, så vi kan få nogle æg, så vi kan få en high level Argentavis. Og Magnus? Jeg har Minecraft inde på den der, hvad hedder server? Prison. Ja, og jeg har tjent 355. Ark, det har vi så ikke, men det er så ligegyldigt. Nej. Men ellers så bliver der vist afviklet finaler i Counter-Strike. Op på skærmen deroppe kan man se. Jeg ved ikke om det er finaler, men der bliver i hvert fald spillet. Sagi han er nok. Men vi hygger os, og det håber jeg også, du gør. Hej. Og der bliver overrakt ting og sager. Ja. Det er slut på den! Det var Brian, der havde fundet til YouTuberne, og vi har kåret de yngste og de ældste deltagere til festen her. Og jeg var lige kort øjeblik bange for, at jeg ville være ældst, men der var heldigvis en, der var noget ældre. Så ældste deltager er 51, og der var 2 drenge på 8, som er de yngste deltagere. Så det var meget fed lille happening her på landet. Ja. Magnus, han var lige bange for, at det var ham, der skulle op på scenen, og... men han slap med skrækken, så vi ses senere. Hej. Så er jeg tilbage igen, og det er sidste video for dag 2. Og den, jeg kan godt sige den sidste dag, fordi i morgen der er det jo pakket sammen og kører hjem en dag. Jeg sidder og bygger mig med ark de sidste timer og forbereder lidt til de næste afsnit, så I kan godt glæde jer. Det bliver stort.
Det har været en rigtig fed oplevelse at være her. Der er sindssygt mange søde mennesker, og jeg har fået mødt en hel del af andre YouTubere. Så det var kommet. Men det var egentlig bare det, jeg havde. Så jeg håber, I kunne lide de her små loks, og at I får en helt fantastisk aften. Og en fortsat god påske. Okay. Vi ses. Bare lige seriøst, så er det en lille, der er en god. Ej, ej.